Yes. Velkommen tilbage. Min computer crashed, da jeg skulle. Det der airline sim. Nå, det er så glemt at uploade. Så man tænker på lige at logge ind igen. Og så install den der åndssvagt gamle flysimulator. Men der er den, og nu genstarter den, kører lidt bedre, så. Så er jeg også tørstig. Nu til at drikke noget vand. Og jeg har lige lavet sådan en engelsk en om den der airline sim spil. Altså det er jo ikke gratis, det er ikke gratis at spille det der browserspil. Derfor så har jeg lukket tre andre ned. Så nu har jeg kun et server, der aldrig lukker. Men bruger til at kigge på alle de der gamle fly. Hvilken rækkevidde og lufthavn og sådan noget. Det er sådan et virtuelt fly, så skal alt køre i rigtig tid. Så det tager 14 timer at flyve London til Tokyo og sådan noget. Så er det så 14, så flyder jeg så stadig, når jeg vågner dagen efter. Når man først har sat sådan en sådan flight plan, sådan flyplan i gang, så følger den bare den. Så der igen, jeg sidder og kigger mig. Jeg har lige startet, så jeg lige startet at spille op. Jeg skal sørge for, at jeg skal have nye fly hele tiden og udvide, så jeg tjener nogle flere penge og sådan noget, fordi der gør alle de andre også. Så jeg lige prøver at installere det der igen. Altså, det er lidt mærkeligt, at jeg kan køre på min computer. Når den er så gammel. Så nu er det lige blevet genstartet. Microsoft Flight Simulator X. Installer D-brev. Vi fjerner lige klippet og negle. Tag lige nogle sokker på, jeg synes ikke det ser så lækkert ud, sådan noget video. Og nogen, der sad på første klasse, der sad sådan en mand der med bare tær. På hans første klasse sad så luftede hans tær. Og det ser ikke så lækkert ud på video at have bare tær. Jo, hvis man er på en strand og sådan. Hvis man sidder på en strand. Sandstrand. Eller ude at bade, eller på en sejlbåd eller sådan. Hvor bare til at lige smide min nylon. Man har ikke der bare tage i S-tog eller i busser og sådan. Jeg skulle have et mulighed, der popper op. Sådan er min computer også, fordi jeg har ikke 100 dollar, det der McAfee antivirus, så det signerer mig ved at poppe op 100 gange om dagen. Det der, det popper op hele tiden 100 gange om dagen. Så om jeg så vil jeg installere den der. Så det er lidt mærkeligt, ikke jeg vil køre. Så skal lige have en stormer, der bruger vildt op, mens jeg råder med fire stopp. Jeg er tørstig hele tiden der. Når jeg roder med filer og mapper. Det tager ikke så lang tid, 2-3 minutter.
der kan ødelægge ens nattesøvn. Sådan noget flysimulation. Man skal altså lære at trykke på pauseknappen. Man skal lære at stoppe. Så der sidder altså mange og snor af unge mænd, og der har anlæg til isolation og autisme og sådan noget. De sidder så helt isoleret sammen med sådan en Microsoft Flight Simulator, så ligger de flyver rundt hver dag og weekend og sådan noget. Det var ikke meningen, jeg skulle installe det igen. Jeg har ikke rigtig over, fordi jeg ikke sovet. Jeg sov kun 4 timer om natten, 2 dage eller så. Så det er ikke kommet over nu. Yes, men vi kan også stoppe videoen, indtil den er færdig med at installe. Så det tager ikke så lang tid, så... Overryk! Så må hun stoppe, og så må jeg starte videoen om 3 minutter. Jeg er træt, så når man nu står den der, så tager bare længere tid.